Hej og velkommen. I dag der skal det handle lidt om Iwata G5. Og så skal vi kigge lidt på, hvad den er rigtig god til. Se med. En rigtig god ting ved Iwata G5, det er, når man skal give candy. Og jeg bruger som oftest den vandbaserede Candy 2O fra Creatix. Og som jeg viste jer på den hjelm, hvor den fik lidt metallic bund, og så fik den et motiv med sort og hvid. Og ovenpå det har jeg så ikke vist jer, men der har jeg kommet candy. Og så kommer det så til at se sådan her ud. Candy Apple Red. Og når bundmotivet det er en lille bit smule mørkt, så kommer den til at få et look hen af noget, man kalder Murdered Candy. Jeg viste jer også på sådan en del her til en Harley Davidson, hvordan at man kunne lave sådan et stone look, og her der har den så fået candy på uden klarlak. Men når klarlakken den kommer på, så kommer det til at brænde igennem på en helt utrolig måde. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den pistol til candy, fordi den har et bredt sprøjtemønster, og det skal jeg nok vise jer, hvordan det ser ud. Og så er det nemt at lave overlap, sådan så man ikke får striber i det, så det kommer til at lægge sig ensfarvet. Og noget andet, som jeg bruger pistolen til, det er, hvis jeg laver lidt store motiver, hvor at man både kan lave lidt fine streger, men man kan også rimelig hurtigt fylde nogle store felter ud, hvor man hurtigt kan få dækket nogle store områder. Men lad os få kigge lidt på selve sprøjtpistolen. G5 kommer i en fin æske, transportæske, hvilket egentlig er meget godt, fordi jeg bruger den faktisk kun, når jeg er ude på opgaver. Og selve pistolen ligger her. Koppen her, den er 220 ml stor, og altså den mængde af maling, der kan være i den her, det er faktisk ret fint. Jeg fyldte den 2 gange for at lave den store motorcykel, som I ser her med alle de dele her, som skulle have 5 gange rød candy henover. Så 2 gange den her mængde skulle der på. Og dysen det er en 0,5 mm, og den har et sprøjtemønster, som man kan indstille herop. Jo mere man trækker den her tilbage, jo mere kommer der ud herude af luft, og derved så laver den en fane, hvor at man kan sprøjte i sådan et lidt ovalt mønster. Og hvis man tager den helt frem, så kommer der ikke noget luft ud af de her vinger her. Så er der sådan et lidt rundt sprøjtemønster. Nu har jeg skruet den her helt i, hvilket gør, at den lukker af for den luft, der skulle komme ud her og klemme på strålen. Så nu er den lidt mere rund. Og så kan vi lige prøve at se, hvor bredt det bliver. Og så kan jeg tage og skrue den her helt ud, sådan så den får fuld luft og klemmer. Sådan så de der to, de klemmer på strålen, så bliver den lidt mere bred. Det er forskellen på de to. Og når jeg tager den helt ind her, så bliver det en lidt mere rund stråle, som gør, at jeg kan lave lidt bedre detaljer, end hvis den bliver klemt. Og så kan man kan godt komme helt ned på emnet og lave lidt fine streger og så videre, hvor stadigvæk så kan man godt fylde ud i de lidt større områder. Så ja, en god og alsidig pistol. Og den her indstilling bruger jeg mest, når jeg maler motiver og så videre, hvor jeg skal lave en lidt hurtig opstregning og så videre. Og hvis jeg skal fylde noget ud, så tager jeg og laver strålen bred her, og tager den her helt ud, hvor jeg får et lidt bredere arbejdsområde. Og det er også den indstilling, jeg bruger, hvis jeg kommer candy på nogle af mine emner, fordi det er nemmere at lave overlap. Og da det skal have cirka 5-7 gange eller sådan noget for at dække et helt emne, så er det meget fint, at den er bred, sådan så det ikke bliver så stribet. Fordi det er bedst at få et ensartet look.
Og her der regulerer man mængden af maling. Hvis jeg tager den her helt tilbage, så kan man se aftrækkeren, den er her. Og hvis jeg gør sådan her, så går aftrækkeren længere og længere ud. Og det betyder, at hvis jeg har skruet den helt ud her, så kommer der slet ikke noget maling, og jeg kan ikke trække nålen tilbage. Så den her, det er bare sådan en stopperfunktion, og jeg har den sådan cirka i midten på den her. Fordi det giver sådan et rimelig fint sprøjtemønster. Hernede der har vi en ekstra luftregulering. Den har jeg bare altid skruet ud, og så regulerer jeg altid på kompressoren. Det her det er en fjerdedels tomme, og nede i der har de puttet sådan en her i, en adapter fra en fjerdedel til en ottendedel, hvor jeg har skruet den her på en Quick Connect, sådan så jeg kan køre den med den almindelige kompressor her, hvor jeg har de her sådan der. Og det bedste ved den her, det er jo, at det er lidt en HVLP, altså High Volume og Low Pressure, hvilket betyder, at den kan køre med en ganske almindelig kompressor til airbrush. Og det er faktisk meget rart, at den har et rigtig, rigtig fint sprøjtemønster, egentlig at skulle have så meget luft. Og det er rigtig dejligt, at man kan have sådan en med på farten her, fordi 0,5 dyse, der kan man få fyldt rimelig meget, rimelig hurtigt, og det er rigtig godt. Og ellers så i luften, der kører den på 2,4 til cirka 3,7 bar, så det er jo faktisk ikke ret meget luft. Og jeg plejer lige at skrue en lille smule op på kompressoren, når jeg skal bruge den, fordi normalt så kører jeg med udgangseffekt på 2,2. Og det er det normale sprøjtemønster, som jeg ellers kører med til dagligt. Og ellers ud fra de 2,2, så plejer jeg at regulere ned, enten på airbrushene eller på den Quick Connect, som jeg har her nede, hvor jeg kan regulere på lufttrykket. Og nogle af airbrushene, de har jo selvfølgelig den her mag valve, hvor man lige kan regulere luften. Og det har den her også. Der har jeg sat sådan en her på. Fine Pressure Controller, tror jeg, at Harder Stenbæk kalder dem her. Jeg er faktisk ikke sikker, men her der kan jeg regulere luften, men den er altid skruet helt op, så regulerer jeg bare på den der Quick Connect. Man kan sige, at fordelen med sådan en pistol her, det er, at jeg ved altid, hvis nu at nålen den bliver beskadiget en lille bit smule ude i dysen, at jeg enten skal have ny dyse eller ny nål, så vil jeg altid kunne købe det. Og sådan en nål her, den er lidt peberet til de pistoler her, men jeg vil altid kunne købe en ny nål, og så så kører den jo fint igen, hvis det er nålen, der nu end er beskadiget eller et eller andet. Og med de andre pistoler, som man køber, for eksempel sådan en Kina-model eller et eller andet, der ved man ikke rigtig, hvor man skulle kunne få fat i de nåle og så videre. Og det er det samme med dysen. Der sidder den dyse, der sidder herinde, den der. Den skruer man ud, det hele. Det er et stykke, og så kan man ellers skifte den ud, hvis den nu er gået. Men det her, det er en rigtig fin pistol til, hvis man skal ud og lave en opgave, hvor at man skal have lidt meget fylde lidt hurtigt, så er den rigtig god. Det var alt om Iwatas G5 og hvordan den virker, hvad de forskellige skrueknapper er til, og fordelen ved den lave mængde luft og fordelen ved selve pistolen, hvis man skal male noget, som er lidt stort, og hvad jeg bruger den til. Så det var alt for nu. Tak fordi du så med, og vi ses i de andre videoer. Hej hej.